Ja, halløj. Samfundsfags eksamensopgave lavet af mig. Muligens model. Så i forhold til det ideologiske, der er det, at Enhedslisten de går meget ind for større skat og større stat og mere velfærd. Generelt bare kommunisme. Så i forhold til baglandet, der er det, at de gerne vil sådan gå, de går meget ind for støtte til de fattige blandt andet, og også det her med større stater. Nok ikke så meget generelt mere skat, men sådan, altså at vi har en velfærdsstat, der godt kan inkludere mange af befolkningens penge. Så i forhold til opinionsfaktoren i befolkningen, der vil jeg sige, at i forhold til det her med den grønne omstilling, der er det ja, stort set en meget stor del af den danske befolkning vil gerne omstille sig til det grønne, og de går også ind for det. Og i forhold til populariteten, der er det, at i Enhedslisten, der er det også, at det er populært for især Enhedslistens vælgere at få det her gjort. Og i forhold til kontinuiteten, der vil jeg sige, at den er ret godt opfyldt. Fordi at de har igennem mange år gerne ville give flere skatter på ting på rige virksomheder og rige enkelte personer blandt andet, og gøre sådan, så der er højere topskat og folk skal betale mere skat. Og i forhold til den parlamentariske faktor, der vil jeg sige, at det bliver lidt svært for dem der, fordi at de har meget til fælles sådan med sådan noget som Alternativet, men ellers så skal man helt hen til SF, og hvis man også, så skal man også Socialdemokratiet, men det kommer ikke rigtigt til at sådan fungere, hvis man skal være helt ærlig. Det kan man lige så godt sige. Og så hvorfor skal de lavestlønnede have tilskud, og hvorfor skal bankerne betale mere i skat? Så i forhold til at de lavestlønnede skal have mere tilskud, der er det, at Enhedslisten de jo mener, at alle de skal omstille sig. De lavestlønnede, de har svært ved det at omstille, derfor så skal de lige netop have det her tilskud. Og det er også dem ude i landdistrikterne, de mener, som lige netop har brug for at køre meget, fordi at alting ikke ligger tæt på hinanden. De har også brug for det. Og i forhold til hvorfor bankerne de skal betale mere i skat, der er det, at de skal have Enhedslisten de mener, at der er meget høje renter, at bankerne de laver meget høje renter, og hvilket så det giver dem så et stort overskud. Derfor så mener at de kan beskatte bankerne mere og tage nogle af de penge. Er det fornuftigt at Enhedslisten med det her forslag? Så i forhold til Enhedslistens bagland, der vil jeg sige ja. Altså stort set hele Enhedslistens bagland, de går ind for at de svage, de skal have mere støtte, og at bankerne, som er rige og sådan noget, de skal beskattes mere. Og i forhold til den brede befolkning, der vil jeg sige, ja, altså, der er ikke så mange, der er ikke lige så mange, der går ind for, at der skal være højere topskat og sådan noget. Det er der ikke så mange, der går ind for. Men i forhold til den grønne omstilling, der vil jeg sige, at det er stort set hele befolkningen, der siger, ja, det kan vi godt hjælpe lidt med. Og det skal bare i gang. Og så i forhold til den parlamentariske faktor, der vil jeg sige, ikke rigtigt. Altså de er jo lidt tæt på Alternativet, men ellers så bliver det sådan lidt svært især hvis det, at de også vil bringe nogle af de andre ting, som de gerne vil have på banen. Og det ikke kun er der, så bliver det fuldstændig umuligt, fordi de vil ikke lave nogen kompromiser. Bare sådan generelt. Og det var det.